her på lille sted. Jeg har tre bakker havørret i den flække rand, som står her. Og det her, det er ikke bakker. Nu er fisken svømmet godt op i bakkerne. Lommesækken er næsten opbrugt. Og de skal flyttes over i det bassin, jeg har gjort klar herovre. Der står godt nok nogle andre fisk ovenpå. Men det kan godt lade sig gøre. De bliver flyttet senere. Og allerførst vil jeg så lige have prøvetalt 100 gram af den her, for at vide, hvor meget der kan, hvor mange der går på kilo. Jeg vejer 100 gram af, som jeg lige vil tælle. Som nogenlunde. På cirka 150 nu. Jeg tæller det bare sådan nogenlunde, så jeg har et fingerpege om, hvor mange fisk jeg sætter i bassinen. Jeg kan se, at det er 160. Et par stykker fra til, det gør ikke noget. 170. Så fortsætter man sådan, så har man et nogenlunde tal. 500, 510, 520, 530, måske 500 kunder. Det er bare lige for at have et tal på, hvad jeg flytter sådan nogenlunde. Så vejer vi. Jeg har nulstillet vægten af det vand i spanden. Jeg ser måske lidt voldsomt ud, for jeg ikke kender til det her. Men det er med at få fisken hældt over i på vejen og over i bassinet og færdig. Jeg løfter forsigtigt bakken op. Jeg laver vandet ud, så hælder jeg fisk i. kilo over et bassin med dem. Vejet den næste, og så fremdeles. Jeg kom op på 4,8 kilo i det hele, fra de tre bakker med havørreder. Og det skal vi så gange med 5.300 per kilo. Ja, jeg regner med 5.000, så er jeg meget tæt på det reelle antal fisk, jeg har i bassinet derovre nu. Og i bakkerne blev der lige nogle enkelte stykker tilbage. Det når jeg hælder op i spanden, så får jeg ikke alle med ud. Den vil jeg gerne have med nu. Og den skyller jeg bare lige ud med det vand. Ned i spanden. Sådan her. Så er det ude. De giver ikke mig de sidste 100 fisk her. Det må være det, de kalder overvægt.